YouTube og velkommen til denne video, og i dag skal vi lave nogle challenge. Der er rigtig mange, der har efterspurgt challenge. Så nu kommer challengen. Og jeg har shorts på 100 ned. Det første er... Nå, det var sigtigt. Det er bare vores far, der er oppe og mur tag, så hvis det larmer lidt. Det første er æblet. Du skal ødelægge æblet på en eller anden måde. Klar nu. Min den flækket. Kan du gøre det? Jeg kunne ikke. Tobias har fået vundet 1 point. 1 point. Jeg skal lige prøve med hendes. Fuck, det er hårdt. Hvordan kan dine være meget hårde end min? Fuck det. Kaste ind til morerne. Nå. Hvad hvis man kommer til at spytte? Hvem det først kan knuse et æg? Sådan her. Fuck, det er hårdt. Det er nummer 2 challenge. Knus et æg. Det er fedt. Okay, pause lige videoen. Så YouTube. Jeg er lige på vasket mit hår. Fuck, det var klamt, mand. Ikke gør det derhjemme. Ej. Så mig lige af. Godt. Nu er det en challenge. Vi har kun lige gjort det her for at vandet går. Jeg har det ramt. Ej, jeg har det på hele ryggen. Fuck det. Bare lad det være. Lad være med at gøre det derhjemme. Okay. Sille får den gule, og jeg får den grønne. Der er ingen forskel. Det er vand. Det er hvem, der kan lave de sjoveste ansigter og få en til at grine. Og spytte det ud. Ja, og spytte det ud. Jeg kan få den her med en tøjklem. Jeg kan godt. Sådan der. Jeg skal lige... Sådan der. Lad være. Nice, for vand. Altså det der æg. Lad være med at gøre det. Okay. 1%. Altså, skal jeg jo spektor til det? Så. Skete der ikke noget der. Jeg skal lige have tørt Der er mig. æg på. Ej. Ja, værsgo. Nej, jeg tror, jeg nøjes med æg. Godt. Det er også mig, der har det her. Det går lige meget det blå, og det er bare tråden. Godt. Det næste er... Der ligger en billig kiksen. Den har spist den. Ja, den har spist igen. Der har den ikke spist. Vi skal se, hvem der her kan have flest i munden. Okay. Jeg kan ikke have så mange på. Men, og man skal... Ja. Det har vi haft i lang tid. Og så skal vi sige YouTube. Så skal man sige, det der æg.
Og ja, I skal nok få lov til at få en kigger. Du skal nok tage bare her. Okay, du må godt gå her. Nej, vi har lige lavet noget. Vi skal bare se, hvor mange man kan have i munden. Spyt det nu ud. Kan du ikke få det ud af munden? Jeg havde alt for mange. Jeg havde 5 eller 6, nej 7 munden. Hvor mange havde du? Det Jeg har ved det jeg ikke. savl. Nå, det er ikke noget. Jeg synes, det er savlet. Nå, men YouTube, jeg håber, I nytter at se med i de 6 minutter. Det blev ikke meget længere. Ja, og jeg skal nok få en kigger. Jeg skal bare lige rette den op. Sådan der. Og vi sidder ved sådan en lille fin bøssebord og en klam bøssestol. Så ja, I må meget godt skrive, hvis I vil se nogle flere challenge. Det var nogle lort dem her gang. Og det der æg, det gik ikke særlig godt. Nej, Jeg siger nej, men prøv at sige dig, mand. Hvad? Du fik fucking meget. Nu. Vi må meget godt skrive, hvis I vil have nogle flere challenge. Jeg skal lige... Jeg håber bare, Skriv at nu i kommentaren. ja, om I vil have nogle flere challenge. Og I synes, den var god. Ja, og så, jamen, så skal de like. Så husk at skrive, om Tilo hun skal være med. Så ja, jeg håber, I nytter at se med i de her videoer. Jeg ved godt, de der gåture, de blev rimelig lange. Jeg er også i gang med at uploade episode 2. Så ja. Nå YouTube, jeg håber, I nytter at se med. Der er sol æg på den. Hvorfor er der også knust andet æg? Nå. Jeg håber, I nytter. Tag det der ud af munden. Du ligner mongol. Nej, du skal ikke købe den ind. Prop den i. Du skal lige huske at rydde op efter. Nå, jeg håber, I nytter at se med. De 8 sekunder blev, eller 8 minutter blev det. Jeg skulle ikke sekunder. Vi skal lige have ryddet op, så ja, I må meget godt skrive, om I vil have nogle flere. Jeg synes bare, den video, den blev alt for kort. Den er kun i 5 minutter. Der skal maks være 10. Eller minimum 10. Så kan vi jo gå eller 8. rundt. Er det på brændsten? Nej. Vi kan lige tage en chiller engang. Hvad med det der æg? Det tror jeg bare, vi lader. Nå, vi tager lige en chiller heromme. Og det her, det er faktisk fucking griner. Så jeg håber, I nytter at se med. Nå, jeg håber, I nytter at se med i de her minutter. Jeg kan simpelthen ikke underholde jer med noget mere. Vi kan lige tage en chiller 2 sekunder lige. Ja. Nej. Der er ikke så lang tid. Og ja, der er lidt sekunder tilbage. Vi kan også gå hen til hesten. Nej. Og ja, der er sådan så ret nogle blommer. Husk, der er en, der er færdig her.
Ja, den var gammel. Gammel sur røv. Nå, jeg håber, I nyder at se med. Nu er der gået 10 minutter. Så YouTube. Hej hej.